David, en kamp af de store, det hedder FC København, en topkamp i Superligaen. Hvad er det for en modstand, der venter os? Jamen, en dygtig modstander, som er dygtige spillere, godt hold, og ja, det samme har vi vist os at være. Så vi glæder os selvfølgelig til en kamp nu mod et af de absolut bedste hold, og det skal vi gøre klar til, og det kommer vi også til at være. Bliver det fedt at komme til at måle os med nogle af de rigtig, rigtig gode nu? Stod de godt nok uafgjort her senest, men de har også fået en god start på foråret. Ja, de har været stærke, og de var også stærke mod Lyngby, og uheldigt ikke vinder. Men sådan er det. Vi fik en god præstation, som vi også trængte lidt til, synes jeg. Så hvor vi spillede en rigtig fin kamp fra start til slut. Så nu handler det bare om at gøre klar til en tur til København, og så gå ud og få en god og stærk præstation. Der er mange, der husker den kamp i mesterskabsspillet dengang, at vi var derovre senest, hvor det er, vi vinder. Hvad var det, vi lykkedes specielt med i den kamp, der gjorde, at vi vandt? Jamen, vi var selvfølgelig skarpe. Det var jo også en tæt kamp. Jeg kan sige, resultatet lyver måske lidt, men vi var også super skarpe og lavede nogle flotte mål, så det var selvfølgelig fint. Så vi har gode erfaringer mod dem, og vi har også en mindre god. Sidst vi var derovre og spillede træningskamp, der tabte vi 6-1, så vi skal lige finde ud af, hvad for en kamp vi vælger at reproducere. Hvad er det for et AGF-hold, der møder ind i parken på søndag? Nu kom vi jo i gang i målscoring sidst især, men vi har været bundsolide nede defensivt også. Ja, det har vi, men vi skal gå ud og spille den kamp, der ligger foran os. Det er en kamp, tror jeg, som kommer til at blive åben, og jeg tror, der kommer til at være muligheder til begge hold, og det handler om, hvem der er skarpest på dagen. Men en flot kamp bliver det vel? Det bliver helt sikkert en god fodboldkamp.